Hej og rigtig hjertelig velkommen til Blomsteridéer. I dag vil jeg vise jer en lille hurtig og nem påskedekoration. Det jeg simpelthen har gjort, det er, at jeg har fundet to små glasskåle. Og det er ganske simpelt. Jeg har simpelthen bare fyldt den op med vakkelæb. Og så har jeg taget et gåseæg, hvor der er hul i. Og jeg har simpelthen, det hul har været lige en lille smule for lille, fordi at min nælæg jo har en forholdsvis tyk stilk, hvor i hvert fald her i samlingerne. Så den har jeg så lige klippet en lille smule højere, eller større. Så sætter jeg simpelthen, putter vand, selvfølgelig vand i, og putter min nælæg i. Og så gør jeg egentlig bare det, at jeg sætter den oven på de her vakkelæg, hvor jeg lige kan få den til at stå bedst. Sådan. Og så for ligesom at... Jeg synes måske, at skålen er lige stor nok til det. Så har jeg simpelthen gjort det, at jeg lige putter en lille gren på her med lidt bark. Eller lidt lav er det jo egentlig. Og så ser det faktisk ganske sød ud, når grenen kommer på. Du kan jo også vælge at tage en mindre skål, men det er helt op til dig. For lige at slutte af, så har jeg simpelthen klippet nogle stænger af mine... Jeg har simpelthen taget noget bjørnegræs, som jeg så har klippet i sådan små stykker. Og for ligesom at få det grønne ved, så drysser jeg bare en lille smule af det ned over min vakkelæg. Man kunne også gøre det, hvis man synes, at man vil have en rigtig påske. Man kunne godt putte lidt fjer ned ved. Men jeg synes altså, det passer fint med de her små... eller små stykker af græsserne. Men en lille hurtig påskedekoration. Rigtig god fornøjelse. Jeg håber, jeg har inspireret dig.